Hej, hej, mit navn er Brian, du er landet på den danske brumbas, min kanal. Velkommen til. Vi sidder allerede i bilen, og vi er faktisk ude at køre. Der var lige nogle ting, jeg skulle ordne noget med nogle gulerødder til den hest, og jeg kunne ikke finde hesten. Så er det svært at give den gulerødder. Så jeg har afleveret den ved ejeren, og så håber jeg, at de fire gulerødder gør en eller anden glad. Vi er nu kommet til den dag, jeg har glædet mig utrolig meget til at snakke utrolig meget om. Og det er, at jeg er på vej til Tønder, for jeg skal ned til Kevin Pedersen. Og så skal vi se, hvordan der vil ledes med det her musikvideo, og hvad det bliver for noget, bliver til for noget. Det har jeg glædet mig til længe. Så jeg vil bare sætte afsted. Der er cirka 3 timers kørsel eller sådan noget, 3,5. Jeg tager landevejen. Jeg har set E45 så mange gange, og igen for nylig, hvor jeg kørte til Tyskland. Jeg tænker ikke, der er nogen grund til at lige opsummere på den. Så jeg tænker, jeg vil køre ned over på landevejen. Og så tage det fredeligt, stille og roligt. Roligt, stille og fredeligt. Ja, yeah, det vil jeg. Det bliver så hyggeligt. Det bliver så hyggeligt. Afsted til Tønder. Ned og klappe en knej på skulderen, og så sige, det du har skrevet og rytmisk lavet, det spiller bare. Han er faktisk lidt ret talentfuld, vil jeg nok have lov at sige. Men vi skal derned, og vi sparker døren ind hos ham. Jeg tror det er det, jeg tager jer med, og så samler op på. Fordi selve turen, det er jo bare mig, der mjau nedover. Jeg har lidt halsbånd. Og derfor ser jeg lidt mærkelig ud i masken. Godt. Jeg prøver at lave en bagom det hele nede. Så må vi se, om jeg får noget materiale, jeg kan bruge til det formål. For der er jo kun... Hvad hedder det? Der er ikke grundlag for at køre derned. Der er en årsag til at køre derned. Det er for at hjælpe ham med det her musikvideo her. Og det har jeg glædet mig til længe. Og så har jeg gået og tænkt på og spekuleret på, hvordan jeg ellers kan få noget mere materiale ud af det. Og der tænkte jeg så egentlig at lave en... Ikke en biografi, men lave en bagom kameraet. Og lave nogle små optagelser, når vi skal til at lave optagelser. Eller fortælle lidt om, hvordan og hvorledes det foregår. Og hvem der er der, og hvad der sker osv. osv. Det var i hvert fald min tanke. Så vi sætter kurs mod Tønder. Se ja. Så kom vi til Viborg. Ikke Tønder. Jeg ved ikke, om det her det er vigtig viden eller ligegyldig info. Men vi er her. Og det og så kører vi videre. Og det er Viborg. Jeg ved bare, det er 13'eren, og så er det 25'eren. 25. det er først efter E45, så vi skal lige en smule ud på E45, og så skulle det vist være det. Så er vi på motorvejen! Til cirka fra Vejle, og så til nu her, hvor der står 10.25. Så tager vi den. Det var lige her ved Tønder. Tønder Kulling. Kulling? Men det var faktisk rart for en gang skyld med ikke særlig meget motorvejskørsel. For det bliver altså rimelig monoton. Og det er faktisk lækkert at køre ud på landevejen og lægge og kigge på de der forskellige træer, der står der, og det skov, der er og sådan noget. Det er faktisk lækkert område, det her er det faktisk. Nej, der ligger Vejdirektoratet, det kan ikke passe det her. Nej, det er nok bare saltvogn og sådan en lille afdeling, de har hernede til at holde på salt og saltvognet. Kom herop og lige få tanket lidt på saltvognet, så lige kunne op på E45 igen, og så rydde den så godt, det du kan. Det er faktisk lidt sjovt, fordi når man er her nede i det område her, så har de noget, der hedder... TUVES. T-Y-V-E-S. TUVES. Det lyder lidt som TUVES eller valg på engelsk, ikke? Så har de noget, der hedder R-O-O-S-T. ROOST. Det lyder også som noget engelsk, ikke? Tønderne, eller tønderne, tønboerne, hvad de nu end hedder hernede, tøndelæggerne, dem der ligger landet tyndt. Jeg tror, de har nogle mærkelige navne hernede. Vi er ude på Lars Tønds mark. Lars Tønd. Lars Tønders mark.
Det er selv lidt meget skægt. Jeg sidder og har det gevaldigt sjovt, kan I nok godt høre. Så jeg tager lige noget private time, hvor jeg har det stadigvæk sjovt, for så kan I blive fri for den her form for underholdning. Den er vist ikke særlig skægt for alle. Men for mig? Åh, vældig fun. Ja. Beep, beep. There's a message from the dark side, there is. Beep, beep. Maybe, mother beep. Message from the dark side, there is. Så stop dig selv, Brian. Så var jeg lige inde i en lokal butik hernede. Det er lidt skægt, for de siger noget, jeg er vant til at sige. Men jeg slutter bare min telefonsamtale på den måde. Så det er faktisk lidt sjovt. Og hun sang den, så det er sådan, moin. Det synes jeg var lidt pudsigt. Så det var cool. Så har man hørt det for første gang. Det er længe siden, jeg har været hernede i området overhovedet, hvor jeg egentlig samlede det op i sin tid som brolægger. Men hverken kan eller må bare stole kun udelukkende på en GPS. Det kan tydeligvis ikke lade sig gøre eller betale sig. Jeg er et kvarter ved siden af, hvor jeg skulle have været. Jeg er over i noget, der hedder Højer. Og Højer, det er ikke der, jeg skulle være. Jeg skulle til Tønder. Den er god nok. Jeg skulle til Tønder. Tønder politistation. Jeg ved ikke lige, hvad der sker for min GPS. Den der, den kan jeg ikke. Den på telefonen, den kan jeg så heldigvis godt. Der boede han åbenbart. Så er der torv dernede. Så trykker jeg en adresse ind, der hedder politistationen, så jeg sendte mig derover. Jamen, nu kan alting dele nemme deroppe da. Så må jeg informere om, at det var politistationen i Tønder. Den har åbenbart den samme adresse som et eller andet herovre. Ja, det kan jeg jo så ikke forstå, hvordan delen ikke lader sig gøre. Samme postnummer, helt pivetøj. Det burde jo egentlig ikke rigtig være muligt. Men det her, godnat og sov godt, sådan noget kvindelige edler dele. Så kan vi også sige det, Brian. Nå, det kommer nemlig. Så havde jeg fundet en parkeringsplads hernede, lige foran politistationen. Så krydser vi fingre for, at der ikke foregår ballade, når man lige holder der. Lige under træ, så det larmer nok, når det regner, eller drypper, eller... Hardonna! PK's største mindste hjørne. Værsgo, folkens. Det er simpelthen her, vi finder ham. Og han er lige derovre i refleksionen. Men der ikke tager halvanden på fonden. Jeg har også morgen. Ja, som I sagde, I troede, det var større, det her. Ja, det er helt sikkert. Pænt goddag og velkommen til. Vi er landet i Tønder, endelig langt om længe. Og det er vores hovedperson. Hej. Det er hovedpersonen. Det er Kevin Pedersen. Ham har jeg snakket om et stykke tid nu efterhånden, og putter med i en del videoer for lige at nævne, at jeg skal herned. For jeg har bare glædet mig helt vanvittigt meget for at se, hvad det her det kan blive til. Lige pt. Så er det mest gået i druk, og så lige lidt lytten til musik, og så lidt mere druk, og lidt mere lytten til musik. Ikke så konstruktiv lige pt. Håber det bliver bedre, og ellers så sparker han hårdt i måsen. Så må vi se, om han får en bulle det. Så har han en tredje balle, så kan han prale med det pjat. Nå. Derudover så har vi... Jon, og så har vi Jannik, der sidder lige der. Sådan. Det er simpelthen de folk, der er samlet indtil videre. Jeg går ikke ud fra, jeg ved ikke, om der kommer flere, om de lige pludselig bare vælter ind i døren, så er der bare slet ikke sidepladser til flere. I morgen der er vi nok nogle flere stykker. I morgen kommer der åbenbart flere, så... Jamen, så glæder vi os til i morgen, så... Jeg er hernede et par dage, og så skal vi bare have skudt så meget i kassen som overhovedet muligt, så vi har noget at arbejde på i forhold til hans musikvideo, og det glæder vi os nok meget til. Lige pt. Har vi konstateret, det er et fedt beat! Ja! Yeah! Og hvordan konstaterer vi det? Det gjorde vi sådan her! Ja, nemlig! Ja. Mere skulle ikke til, så var det et fedt beat! Yeah. Godt! Jamen, vi cutter her og klipper der og ses senere. Og hvor slemt det her det bliver, det ved jeg ikke. Hvor slemt det her det bliver, det ved vi ikke. Og normalt så plejer jeg ikke at reklamere for sådan noget her, jeg plejer ikke at gøre. Det er ikke en reklame! Det plejer jeg også lige at tilføje, og det er det heller ikke. Det er en sponsor af ham derovre. Ja, det er sponsoreret af ham. Oh. Så det ved jeg ikke. Er det en reklame, så det ved jeg ikke. Men skål på det. Skål. Så der kommer nok en del af dem her mærkelige ansigter og fuldskabsmand og yay, det bliver så godt. Vi glæder os helt vildt, eller? Eller så er der i hvert fald nogen, der gør. Ja, det. På den her side af kameraet, ikke på den anden side af skærmen. Der er skål. Også bare vinduerne væk. Jeg ved ikke. Nej, på den anden side af den her, her sidder de jo. Nå, jeg vil godt se dem. Hejsa! Ja, der var I! Vi vidste slet ikke, så er derude og gemte. Hvorfor tog det så lang tid om at trykke på mit link?
Tak fordi I kigger ind, og det er herligt, og I ved det. 10 minutter. Ja, det er nok svært. Og nu er det på 10 minutter. Ja, det kan vi ikke. Det er en nedtur. Vi havde store planer for i aften, men det kan jeg godt se, det er gået i vasken. Så er det hjemme igen, så må vi bare se og drikke nogle ting derhjemme, og så må vi skabe os åndssvag, og så må vi finde ud af det. Nu har jeg bare sådan en lille forspørgsel, så kunne vi ikke have fundet ud af det noget før. Nej! Nej, det kunne vi ikke! Undskyld! Ting skal ikke være nemme. Sportscenter, træls, lukket. Nej, coronatesten er flyttet, så det var sådan lidt øv. Det er en rom. Vi prøver igen i morgen, ser hvor godt det går. Og indtil da, så må vi finde på noget andet at lave. Og det er nok højst sandsynligt noget med noget alkohol, og noget med alkohol, og så skal der bare... Alkohol. Og noget alkohol. Og noget mere alkohol, ja, nemt, ja. Nu er vi i Sønderjylland. Det her nede, hvor de bor tæt på grænsen, så hvis du skulle være i tvivl, så har de let levering af alkohol. Hvor må jo længere du bor op. Hvad snakker I om, Tøsser? Jeg er ikke vidst, der var et nyt Tøsser. Jeg mener ikke, det er åbent endnu. Jeg mener først, der kommer... Er der noget med, at han skal have test med det rør, der ligger derovre? Jeg tænker, det vil være en god idé. Manden står og spiller langhåret, efter vi har gået helt vildt og fundet ud af, at det er ikke her. Nej, det er testcenter, det er nyt, og det ligger i en anden ret. Du kan altid regne med det. What the fuck? Oh my god. Der er nogen mennesker, der tager ting lidt mere bogstaveligt end andre. Og der blandt det var Jo. Og det var Jannik, der fik bank med jernrør. Jeg tror, det er det. Det er det, jeg altid siger, det er meget nemmere at vlogge, når man går offentligt med andre. Og jeg har altid sagt, jeg har lagt tryk på det, jeg har lagt mærke til det, jeg har nævnt det, jeg har gjort muligt, alt muligt. Og nu er der en af andre med kamera, så tror jeg godt, lige pludselig, så er jeg totalt modig. Hvad så dør man? Skal du have noget film? Ja, så gerne, værsgo. Nej. De er totalt bims, man. Totalt slukket. Og ham der? Kevin, han kan ikke gå og filme samtidig, fordi han har brug for den ene hånd på boksen. Han har taget selvtillidsbukserne på i dag. Se, jeg er slank. Jeg er lækker, og jeg er slank, og jeg er romantisk, og jeg kan lide min kæreste. Og møs. Han er så sød, når han går ind til kæresten, og så siger, skat. Han er helt vildt nuttigt. Men det skal vi ikke bruge mod ham. Jo, vi skal. Indsæt erotisk billede af her. Note til mig selv. Lad være med offentlig at råbe. Hey, der er noget, jeg kender. Politigården. Lad være. Det er lys og røde træer. Jeg synes, de er sygt flot. Jeg ved ikke, hvorfor. Det er bare sådan noget, jeg godt kan lide. Lys og røde træ. Nej, vi kommer til Kina. Ja, totalt kinesiske... Hvad er det her? Kina-træer. Det er kine, tror jeg. Er det det her, du mener med stemningsbilledet? Ja, for hævde. Der skal der lyde. Så er klokken ved at være 21. Det er faktisk ikke bare 21. Den er 21.01. Og vi har siddet og snakket om, hvordan omledes filmen, den klippet videoen, musikvideoen, den skal være. Med nogle forskellige input og nogle forskellige idéer, vi alle sammen har lægget og rullet ind med. Og så er vi sindssygt spændende på at se, hvordan og hvorledes det kommer til at gå. Vi har 3-4 locations, og vi har nogle forskellige idéer, vi skal prøve det af i morgen. Det skal saftshusen blive spændende at se, hvad det her det kommer til at være. Lige nu der sidder han og kigger på filtre til at få det til at matche lidt den musikgenre, han er gang i. Det lyder som sådan en gammel LP med støv på og sådan noget. Så det prøver vi at se, om vi kan matche billedet også, for ligesom at give den her fede effekt af to ting, de følges ad hånd i hånd. Det var bare en lille hurtig info, vi smider her, mens klokken er tæt på formentlig nok snart sengetid. Jeg regner ikke med, at vi skulle ikke i byen i dag, fordi hvad havde vi ikke nået? Vi har ikke nået coronatesten. Sådan en bøls. Så det er bare træls. Jeg vil smutte igen. Det var et minut til jer. Værsgo. Det er så godt at starte ud med det der ømme. Giver du godt 10 stille, Brian? Okay. Jeg skal i hvert fald have en bajs. Han tager lige en bajs. Klokken er 1.07, og det er fredag, torsdag, det er fredag. Nu er det fredag. Fredag for nogen, jeg går ikke i seng. Hvis jeg ikke går i seng, så er det ikke fredag endnu. Når jeg vågner op morgen tidlig, så er det fredag. Men indtil da, så sidder mig og Kevin tilbage på torsdag. Og han sidder allerede i gang med at redigere noget af sin
vloggen. Noget af vloggen. Ikke engang videoen. Han laver også noget bag om kameraet, eller bag om videoen, eller ja. Sådan, hvor han laver noget information om, hvorfor han har lavet den, og hvordan den laves, og hvad han skriver. Og vi har sådan set siddet og planlagt en dels masse omkring det her med lokationer i dag, og steder og ting og sager. Så jeg vil bare lige lave den sidste video for i dag, som jeg lige sige, hvorfor og hvordan har vi ledet, så vi takker af nu og godnat, gøslaffen, og så starter vi op igen i morgen. 100%. Og det bliver hyggeligt. Jeg glæder mig. Jeg kan allerede fortælle, at allerede det vi har optaget i dag med bloggen, det var allerede 10 minutter. Så det er 10 minutter og 10 sekunder, har han lavet en vlog om. Så den bliver altid, og han er ikke engang færdig, han er ikke engang fået fat i alle klipsene endnu. Han er, ja, jeg kan mindst sætte pris på, at 8 minutter af det er mens vi sidder og planlægger det. Så det har noget med heldigvis med det at gøre, kan man sige. Det har med planlægningen at gøre, det er vigtigt. Præcis. Yes. Men jeg kommer lige ind for at så sige tak og godnat, og så lige sige farvel til, eller godnat til Kevin, ikke farvel, ja. Fordi afskedet det er lige tidligt nok. Vi har lige nogle dage, hvor der skal være videos og optages og noget, og han, det lader sig til, at vi glæder os begge to meget til at se, hvad vi egentlig får ud af det her, så det bliver, jeg tror, det bliver godt. Og hvis ikke, så håber vi, det bliver godt, og fingre for, at det bliver godt, og det bliver bare godt. Og hvis det ikke er det, så er det i hvert fald hyggeligt. Det er en ting, der er sikkert. Ja, vi vender den om, og så siger, hvis det ikke er godt, så var det i hvert fald hyggeligt. 100%. Og så har vi fået noget vlog content ud af det. Ja. Ej, det skal nok blive godt, jeg er ikke i tvivl om, det bliver godt. Det bliver godt. Ja. Og hvis ikke, så gør vi det bare bedre næste gang. Præcis. Ses i morgen. Ses i morgen, ja. Som han siger, nat, så godt. Vi ses om to. Moin!